Jeg tror ikke, de er imod hinanden. Jeg tror sgu, de er med hinanden alle sammen. Hvad hedder du? Det er dig, der er der. En på venstre side, når du står i fronten og kigger ind. Der står en. Ja, kommer ind. Nå, han står og spotter direkte ind på mig, det fede svin. De to. En død. Flot. Der er en mere lige foran mig. Han død. Også flot. Jeg tror, der er en mere. Der var en, der lige gik med en sniper-agtig. Du ved dinerne, ja, diner, ja. Er du freshborn? Ja. Er dig? Ja, det er mig. Jeg er nødt til at holde nogle zombie her. Stadigvæk dig. Ja. Der ligger en light gear her hen til dig. Nå, så burde der ikke være mere. Og en hjelm. Er der stadig en derinde, eller? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. I have no fucking clue. Det lignede bare, at det ikke var ham her, der stod og peek efter mig. Clear den. Nej, der er en! Han død. Der er kraftedeme en mere. Han død. Det er slags.